Ja, så blev det tredje afsnit af min serie her med Drivhus og Have 2016. Og indtil videre, så ved jeg ikke lige helt, hvordan det går med, hvor mange der gider at kigge på det her. Og dømme efter det første afsnit, så er det ikke sådan helt vildt opløftende. Andet afsnit ved jeg ikke noget om, fordi at i dag er det faktisk den 21. Så det er i aften, at afsnit nummer 2 kommer. Men så ligesom for at vinde lidt tid, så går jeg i gang sådan rimelig tidligt på ugen her. Og i dag, så skal jeg igen lige have nogle frø puttet ned i nogle potter til at starte med. Ja, nu har jeg så fundet nogle rigtige urtepotter frem i dag. Og det har jeg så gjort af den grund, at jeg har ikke flere af de der små firkantede fætter der, som jeg har brugt til det andet. Og i dag, så er det igen sådan noget krydderihalløj, jeg vil prøve at lege lidt med. Fordi det har vi aldrig nogensinde gjort sådan rigtig meget i. Det eneste, vi har haft sådan nede i vores køkkenhave og drivhusfører, det er bare sådan nogle almindelige ting sådan. Så nu vil jeg prøve noget kruspersille i år. Og nu vil jeg så lige så lidt i de der potter der, så på et eller andet tidspunkt, når det forhåbentlig gerne skulle blive noget dejligt vejr udenfor, så tror jeg så også, jeg vil så noget af det nede i køkkenhaven et eller andet sted. Og nu prøver jeg så bare at drysse lidt ned her. Fordi at jeg så puttede de her potter her, det er så fordi, jeg så på et eller andet tidspunkt, så når min kone til at bruge det, så skulle hun jo forhåbentlig bare lige kunne tage sådan en her, og så tage den med ind i køkkenet, og så lige stille den i vindueskarmen, eller et eller andet. Og siden sidst, så er der faktisk begyndt at ske lidt over i varmeskabet derovre bagved. Der er noget, der er ved at titte frem, og en af de ting, som der er ved at være gang i, er faktisk lidt primært lidt overrasket, der er ved at ske noget med, men det er så også godt, at man kan prøve det en gang imellem. Og nu er de her sådan ved at være der, så nu skal de bare have lidt vand, og så over i varmeskabet. Og så skal vi en tur ned i drivhuset bagefter. Lige nu ser drivhuset så sådan her udeni. Det er ikke sådan helt vildt organiseret, fordi at sidste år havde vi kun planter til de der to kasser, som står hernede. Og så har det sådan lige pludselig begyndt at tænde med til opmagasinering af alle mulige sjove ting og sager. Og det andet, som vi havde, det var så den her gamle plantesæk, som ligger her med nogle jordbærplanter i, som jeg lige har nusset her lidt for 5 minutter siden. Og det er sådan nogle sjove nogen, som så giver jordbær sådan lang tid hen på sæsonen. Nu aner jeg ikke mere om, hvad de hedder. Men det er så også lidt ligegyldigt. Men jeg har så fået organiseret lidt hen i dag, så det er bare sådan nogenlunde ved at ligne lidt. Og heroppe der hænger min havemaskine faktisk, og heroppe der har vi sådan en hylde, hvor der står alle mulige waterpotter og skrammen på. Og så har vi så hjørnehylden her, hvor der står alt muligt andet skrammen. Men det skal jeg så helst have styr på et eller andet tidspunkt. Men nu var det så også lidt inden, at jeg kommer så langt, at der skal nogle planter herud. Ja. Lige nu der ser vores køkkenhave sådan her ud. Nok ikke et imponerende syn, men det er så fordi i dag så har jeg lige været ved at smide alle mulige ting og sager rundt på jorden her, som så helst skal møjes ned under her. Det håber jeg på, at jeg får gjort i morgen. Og det vi har her, det er så nogle gamle plantesækker og indhold fra nogle potter og alt muligt. Og så har vi en masse savsmuld og alt muligt. Det er så igen fordi, at når vi tømmer vores kaninbur eller sådan noget, så har jeg smidt det i sådan en bunke, der er nede bagved der. Nu har jeg så fordelt det rundt over det hele. Men det er sådan lige før, det har taget lidt overhånd for mig, tror jeg, med det her. Så nu er jeg spændt på at se, om jeg kan få det møjet ned, sådan at det helst skulle komme sådan nogenlunde af vejen, sådan lidt til at plante i på et tidspunkt. Ja, nu er der så gået nogle dage, siden vi kiggede ind i skabet her sidst. Og nu tror jeg lige, at jeg vil se, om jeg ikke kan slukke for lamperne her. Det kan være, det måske er lidt bedre, hvis jeg lige kan finde kontakten her bag det sidste. Sådan. Fordi at der er ved at komme rigtig godt gang i en masse ting og sager herinde. Og i dag så er det så langfredag, så vi har taget et hop siden, at jeg lavede
dem herover, som står her, hvor det er det der kruspersilli der. Og der kan nok komme sådan nogle små grønne nogle der, men jeg ved så ikke lige helt, om man kan stole på, at de allerede er så hurtige, dem der. Men da jeg så kom godt i gang i min peber her, i hvert fald 4 af dem er der kommet gang i. Og hvis man kigger over til tomaterne her, så ser det så godt nok ud til, at der er en, der mangler derovre. Men den er faktisk ved at titte frem dernede, så den har åbenbart en eller anden grund været sådan lidt bagud. Men noget andet, som er lidt sjovt, det er jo så, at jeg lykkedes faktisk med mine græsker her. Der er en, der er kommet der, og så er der så en, der er på vej, der titter op der. Jeg kan så ikke lige huske, at der er flere, der er faktisk en, der kigger lidt dernede, så det går sådan rimelig godt, det her. Og så kan vi jo så kigge på det her idil af de der solsikker, der er ikke sket en skide endnu. Og så det sidste, det er jo så det mit forsøg her med tørre og våde ærter. Og umiddelbart så ser det så ud til, at dem der, de har et vist forspring. Men nu har jeg en eller anden mærkelig grund, så de sidste par dage her, så er der faktisk ikke sket sådan det helt vildt meget. Men jeg vil så sige, at det er både sådan, både og med, hvordan det virker. Fordi at dem der står her på den her side her, hvor så alle fire er kommet her, og så den, som så står og kigger der, de kom faktisk op på næsten samme tid. Dem her, dem kunne jeg se en aften. Han er i starten af ugen, eller midten af ugen, og dagen efter fra morgenen af, der kunne jeg se den der. Så jeg vil sådan set sige, at i hvert fald lige på den måde, som at jeg har lavet forsøget her, så er der ikke ret meget forskel på, hvordan at resultatet bliver, om at om man har dem til at ligge blød, eller man ikke har. Men det ser så heldigvis ud til, at der kommer godt gang i ting, vores ting, og så er her. Nogen vil måske sige, at det ikke er ret meget med, at jeg får 8 tomatplanter og 4 peber kun måske, men eftersom vi ikke har sådan alverdens største drivhus, hvis man ellers kalder det et drivhus, så er det nu meget fint. Og udover det, så skal jeg så også på et eller andet tidspunkt have nogle agurker ned i det der drivhus der, men dem vælger jeg så at købe, fordi at jeg har prøvet at eksperimentere med selv og fremavle dem, men det synes jeg er, at det er lidt svært at få et godt resultat ud af det. Jeg har været heldig med det én gang, og så har det sådan set været det. Så indtil videre, så går jeg efter, at jeg bare kører nogle på et eller andet tidspunkt. Så det er en her mellem for stinger. Hvad er der? Der. Ja. Så en inden der.